Du kan nemt modtage betalinger med MobilePay i din butik. Dine kunder kan trygt og hurtigt betale via appen, og efter gennemført betaling får de en unik kvittering med dit logo. Du kan tydeligt se, at du har modtaget betalingen i din app, og pengene bliver overført til din konto med det samme. I vores online selvbetjeningsunivers kan du nemt administrere din løsning. Du kan blandt andet let oprette nye salgssteder, samt følge med i salgsudviklingen. Og så kan du nemt vælge den MobilePay Business pakke, der passer bedst til dine behov. Læs mere på mobilepay.dk eller ring direkte til os på 45 14 44 40.